meget syge regler, som min stedfar havde. Lisbeth, har du tænkt, at de der unge skal læse den på? Jeg skal. Din egen børn. Hver gang jeg bliver spurgt til min historie, så opdager jeg, at jeg har kæmpe huller i min hukommelse. Din mor var jo fuld, da jeg fik dig med hjem. Og jeg har sat mig for at få fyldt de her huller og undersøge min barndom. Vi har været Jan. Vi har huller. Hvordan tævede han din mor? Jeg klaskede mig, så fik mig bare en fald, og der var ikke noget der. Men han slår også i og så nogle gange, så knyder jeg hånden nu. Gør han det? Ja. Vi unger havde jo kun hinanden. Ja. Vi havde jo ikke forældrene som sådan. Vi havde hinanden. Ja. Vi har aldrig fortalt om, hvorfor René han begik sammen. Han begik ikke sammen. Min mor lå ved siden af, og jeg tog ikke kigge på hende, og jeg er sikker på, at hun ikke tog kigge på mig. Og hun deltog ikke på den måde. Men jeg var selvfølgelig helt viden om, hvad der foregik. Jeg tog sådan en leg på Jan. Hej. Hej, Jan.